så får I sgu lige rundturen med det samme. Vi starter med det mest fantastiske på det her hotelværelse. Mit udsigt. Det er sgu ret vildt. Solnedgang nede. Fantastisk. Ellers så er der, jamen indenfor. Struder og seng. Fedest. Badet. Som også er ret cool. Ja, det er sådan rimelig meget, som de fleste bade er. Så har vi fjernsyn. Køleskab. Hårdtørre. Home use hair dryer. Dry and style. Den er simpelthen pink. Jeg skal nok bruge rigtig meget. Så har jeg også et fedt. Der hænger ur. Jeg vil så sige, klokken er ikke 8:08. Klokken er... Jeg skal lige finde min mobilers. 18:14. Så det er meget fedt med ur, der ikke går rigtigt. Men ja, det er jo sådan set bare det. Skal vi lige tage et kig ud på gangen en gang. Så der er nogle mennesker. Det er sådan set bare sådan det ser ud. Der er ikke så meget der. Rengøringsartikler derude. Så det er fanden. Ups. Det er fedt, at jeg har fået værelset med den fede udsigt til solnedgang hver dag.